Skat. Hej, mor. Hvordan var din dag? Den var god. Var du glad i skolen i dag? Ja, jeg var glad. Det var godt. Ja, Hvad lavede I skolen? vi læste en bog. Hvad handlede bogen om? Den handlede om dyr. Det lyder spændende. Ja, den var god. Lavede I også matematik? Ja, lidt. Var det svært? Ja, lidt svært. Hvad var svært? Tallene var svære. Men prøvede du? Ja, jeg prøvede. Det er det vigtigste. Ja, Hvem legede du med i frikvarteret? jeg legede med Emil. Hvad legede I? Vi legede fangeleg. Var det sjovt? Ja, meget sjovt. Det lyder hyggeligt. Ja, det var hyggeligt. Spiste du din madpakke? Ja, næsten det hele. Hvad spiste du? Jeg spiste rugbrød og æble. Var du stadig sulten? Nej, jeg var mæt. Fik I lektier for? Ja, lidt. Hvad skal du lave? Jeg skal læse en side. Skal du også skrive noget? Nej, kun læse. Det kan vi gøre sammen. Okay. Var der noget sjovt i dag? Ja, læreren fortalte en sjov historie. Hvad handlede den om? Den handlede om en hund. Haha, det lyder sjovt. Ja, alle grinede. Var der noget, der ikke var så godt? Ja, jeg blev lidt træt. Hvornår blev du træt? Efter frokost. Det forstår jeg godt. Jeg ville gerne hjem. Nu er du hjemme. Ja, det er rart. Vil du slappe lidt af først? Ja, gerne. Så kan vi lave lektier bagefter. Okay, mor. Vil du have lidt frugt? Ja, tak. Banan eller æble? Banan, tak. Her er en banan. Tak. Du har haft en lang dag.
Ja, men den var god. Det er jeg glad for at høre. Mig også. Nu er vi færdige for i dag. Det var hyggeligt. Ja, det var hyggeligt. Godnat, mor. Godnat, skat. Sov godt. Tak, mor. Drøm sødt. Ja, mor. Vi ses i morgen. Ja, vi ses i morgen. Tak fordi du så med. Lær dansk med hverdagssamtaler.